Og det, jeg oplever også, at det er større udsagvis, som Marshall også sagde det. Men det vi jo oplever er, at ikke engang til de betingelser, som vogternes råd har givet iranerne, ikke engang de huske betingelser, kan de til syvende selv overholde. Men det er større end det. Det handler jo netop om at få lov til at bestemme sin egen tilværelse. Jeg har ligesom ville selv rundt i verden, da jeg var ung også. Og jeg var rundt i Iran. Jeg var rundt i Iran i 70'erne. I bjergene i det vestlige Iran, i Teheran, i Isfahan, i Shiraz. Jeg så nogle utroligt smukke byer, et fantastisk land, og jeg mødte nogle mennesker, som dengang kæmpede på sagen, fordi de ville have demokrati og frihed. Og hvad fik de så? De fik en præstestyre, som var langt, jeg